velkommen til alle sammen. Jeg vil gerne byde velkommen til dagens pressemøde, som handler om Danmarks konkurrencedygtighed. Præsentationen der har vi Simon Emil Ammitzbøll og Søren Pind, to borgerlige politikere, som vi ikke rigtig ved, hvorfor vi har med, men Søren Pind vil gerne med, eftersom han var blevet klippet. Og så har vi også Henrik Sass. Velkommen til dig, Henrik Sass. Tak. Nu vil jeg give jer ordet. Tilføjes, jeg er erhvervs- og vækstminister. Ja. Meget vigtigt. Den danske konkurrenceevne er på nuværende tidspunkt meget, meget tilfredsstillende af flere grunde. Først og fremmest så er efterspørgselsforholdene super gode i Danmark, og det er det fordi, at innovationen, der laves rigtig meget innovation, som tilpasses til forbrugernes krav. Altså det vil sige, at forbrugerne kræver og forventer, at der er gode varer, og de er meget kvalitetsrige varer, og derfor er der som et resultat af det stor fokus på innovation blandt virksomhederne, hvilket er meget sundt. Desuden så bruges der rigtig, rigtig mange penge på forskning, hvilket er et tegn på, at kvaliteten af varen vil fortsætte med at være god i fremtiden. Ja. Herudover kan det dog ses, at vi ikke er særlig produktive. Vi producerer ikke særlig meget, og vi arbejder ikke særlig meget, og vores lønninger er alt for høje. Vores BNP per arbejdstime er dog udmærket, hvor vi ligger nummer 9, men vores lønninger er simpelthen for høje, og det er noget, man kan ændre på. Dog skal det siges, at Danmark på trods af dette er et rigtig, rigtig godt sted at føre virksomhed. Det kan blandt andet ses i en undersøgelse, hvor der er blevet kigget på Ease of Doing Business, hvor Danmark lå nummer 3, og her skal det siges, at alle de faktorer, som den høje skat var medregnet, og derfor er den her rigtig, rigtig god til at forklare, at Danmark er et godt sted at føre virksomhed. Desuden så kan det påpeges, at uddannelsesniveauet er udmærket. Der bliver brugt rigtig, rigtig mange penge på det. En lille kritik kunne være, at uddannelsesniveauet måske ikke helt følger investeringen, da vi på trods af et udmærket uddannelsesniveau ikke er så gode, som vi burde være i forhold til, hvor mange penge vi bruger på det. Dog skal det siges alt i alt, at konkurrenceevnen er god, hvilket også kan ses i en fornuftig og en god infrastruktur, samt at en rigtig fornuftig etableringsrate, hvilket vil sige, at der etableres rigtig, rigtig mange virksomheder per år i Danmark. Og så den her, som jeg sagde tidligere, store innovation gør, at vi er et fornuftigt sted at drive virksomhed i. Til slut skal det siges, at tilliden fra forbrugerne til virksomheden er rigtig høj. Dog er gennemsigtigheden ikke helt tilfredsstillende, da der i visse tilfælde er lidt problemer med at se igennem pris og kvalitet af varer fra forbrugernes side. Men for at opsummere, så er alt i alt den danske konkurrenceevne er tilfredsstillende. Den er rigtig god på mange parametre, og vi ligger meget, meget højt. Dog er der stadig plads til forbedringer inden for f.eks. uddannelsesniveauet, vores lyst til at arbejde, og så i forhold til den her gennemsigtighed fra virksomheden over for forbrugerne. Ja, jeg hedder Hans og kommer fra Dagbladet Bo Bedre. Du sagde tidligere, at danskerne arbejder lidt. Er danskerne et dovent folk? Nej, det vil jeg ikke sige, fordi i Danmark er det ikke nødvendigt at arbejde så meget, som det er i f.eks. Kina. I Kina, hvor du skal lave det store manuelle arbejde, der er det nødvendigt med folk, der arbejder rigtig meget til at få penge. Men i Danmark er værdiskabelsen så ekstremt stor, at det ikke er nødvendigt at arbejde så meget. Desuden skal der jo også være et incitament til at arbejde, hvilket vil sige, at folk, der arbejder, de skal have lov til at have fri bagefter og bruge de penge, som de tjener. Så alt i alt nej, men dog skal det siges, at vi måske godt kunne arbejde en lille smule mere, selvom det ikke er nødvendigt at arbejde ret meget mere, da vores værdiskabelse, som sagt, er så stor. Ja. Goddag. Jeg kommer fra havenyt.dk. Vi danske haveejere, vi roser tit os selv for at være meget kreative. Hvordan synes du, det går med innovation i Danmark? Danmark er rigtig, rigtig god til at føre innovation. Så hvis vi for eksempel kigger på organisation eller markedsføring, som kunne være inden for jeres område i forhold til markedsføring af haverne, så ligger vi nummer 5 i verden. Desuden så ligger vi også over OECD, når det kommer til produkt- og procesinnovation, og derfor kan det altså siges, at vi er rigtig dygtige til innovation. Og det er også et af de områder, hvor fremtiden skal ligge, fordi det er et af de områder, hvor man kan skabe nye produkter. Og Danmark er nødt til at fortsætte den her store værdiskabelse, ellers så vil vi få problemer på den globale scene. Ja. Anders Jensen, Fritidsfiskerne.
Du snakker om, at vi har en fornuftig etableringsret. Er det muligt at få nogle specifikke tal? Og hvordan ligger vi også i forhold til de andre OECD-lande? Ja, hvert år der etableres der mellem 17 og 24.000 virksomheder i Danmark, hvilket er rigtig, rigtig stort. Desuden så kan det ses, at Danmark ligger nummer 6 i verden i forhold til den her etableringsrate, og det kan igen kategoriseres som meget tilfredsstillende, altså helt op i toppen. Så igen er der et tydeligt tegn på, at rigtig mange vælger at starte virksomheder i Danmark. Og det er et tegn på det her med, at det er meget nemt og et godt sted at føre virksomhed i. Ja. Tobias Grimgaard, praktikant journalist på Mandebladet M. Af hensyn til uddannelsesområdet, kan du give konkrete eksempler på, hvorfor uddannelsesniveauet i Danmark ikke stemmer overens med de store udgifter, vi skyder i sektoren? Jeg er meget, meget glad for, at du spørger om det her, for det har jeg rigtig meget styr på. Det kan blandt andet ses, at Danmark er det land, der bruger 5. flest penge per elev. Men samtidig kan det også ses, at vi kun ligger nummer 22, når det omhandler, hvor mange 25-årige til 34-årige, der har en længere videregående uddannelse. Det hænger altså ikke helt sammen med, at vi bruger 5. flest, men kun ligger nummer 22, når det kommer til folk, der har en længere uddannelse i den aldersgruppe, hvor folk gerne skulle tage en uddannelse. Så derfor kunne der her laves nogle forbedringer, og det skulle så ske i samarbejde med lærerne og de forskellige institutioner, hvor at forbedringer kan skabes. Ja. Andre? Ja. For nylig skrev du på Twitter, at den pækker hår. Hvordan skal det forstås? Lige spørgsmål. Ja, jeg tror, vi takker alt for i dag. Tak til Havenyt og Lystfiskerne og Mandebladet M. Og tak til dig, Henrik Sass. Yes, tak.